Jævnfør mine beregninger, så når jeg ikke at lave den her færdig før engang den 23. 24. Og så har du lavet planer for juleaften. Men jeg vil gerne give dig en lille jule. For ligesom at sige tak, fordi du har hjulpet mig, støttet mig og været der for mig, når jeg har brokket mig, eller mine videoer har været grimme. Nok mest det sidste. Så jeg vil gerne give jer en lille julegave. Og den julegave skal bestå af en julepoketta. Og jeg har været ude at købe sådan et slag. Og så var lige for at fylde den op med en lille smule ekstra kød. Så jeg købte sådan en svinepik. Det er det ikke. Det er en mørvar. Som jeg også tænker mig at fylde i. Fordi at det ikke bare skal være sådan en poketta. Så vælger jeg at lave den sådan en lille smule julet. Men mit fyld skal bestå af lidt æble. Nogle franske svisker. Og det er dem her, der hedder, jeg ved ikke, om man skal sige det, men det er, igen, Asian, et eller andet. Og så en lille smule skalotteløg. Og så laver jeg en rub til dem. Både indvendigt og udvendigt til stegen. Hvor jeg kommer selvfølgelig salt. Og det her panela, det er sådan, det er bare rørsukker. Du kan bruge helt almindelig sukker eller brun farin. Det smager bare godt, lidt karamelagtigt. Og så en lille smule timian, laurbær, rosmarin. Og hvad har jeg mere fundet frem? Alle hånde, nelliker og stjerneanis og peber. Støder det, og så kommer jeg det faktisk både udenpå og indeni. Og det er faktisk ret nemt. Allerhelst, hvis jeg selv skulle vælge, så havde jeg kørt lavet rubben først, og så rubbet det hele godt ind i det. Og så lavet den stå på køl natten over med det her, så det lige kunne trække ind i sværen. Men i dag er det desværre ikke en luksus, jeg har, fordi i dag er det den 22. Og den her skal ud den 23. hvis jeg er heldig. Men jeg tager, hvis der er noget til over, så kan du sagtens gemme det. Og bare kalde det Thomas' julekrydderi. Tag cirka 1-1,5 spiseskefuld af peber. Det ved du godt. Her har jeg 2 spiseskefuld selv. 1 spiseskefuld af det her rørsukker. 2 nelliker, fordi det skal ikke smage tandlægeklinik det hele. Og en lille smule stjerneanis. Jeg har en halv fra dengang, jeg lavede gravet laks. Og det er for mig, der er jul. Det er bare lidt krig. Alle hånde. 4 styks. Lige, der var en 10-12 peberkorn. Så skal det egentlig bare. Hvis jeg havde været smart, så havde jeg taget krydderierne først. Men I må tage mig som jeg er. Så tag laurbærene. Og lige hvis den her, der har lige fjernet det midterste af stilken, hvis den er for kraftig. Og en gang rosmarin 0. Det gør ikke noget, hvis det er lidt grov, det her. Cirka 2 stilke. Og samme mængde timian. Sådan. Alt det her, det smider vi bare med, når den skal til at steges. Hvis du har sådan en mini-hakker, eller sådan en, der hedder kaffekværn, der kan du sagtens bruge det også. Og når du så har mortet godt igennem her, så hvis du ikke vil have alt det her grove noget med, det er jeg sådan set rimelig ligeglad med. Så kan du lige køre det igennem en grov sigte. Se, hvis jeg nu havde været lidt smart og kørt på i den anden rækkefølge, så jeg var startet med mine, ja, de andre ting, så havde jeg sparet mig selv for meget besvær. Vi tager det, som det er. I natten er alle katte gro. Tag vores løg. Og jeg tager lige skalotteløg her, fordi det var ikke så store. De passede lige til formålet. Mens jeg er ved det, tag lige at starte ovnen på 150 grader. Løget her. Citronen gemmer vi lige. Så tager vi lige æblet, og det er selvfølgelig skyllet det hele, og klart. Gør jeg også det i tern. Oh, det skulle jeg ikke skære der. Der var ikke. Og det her, det er sådan et Belle de Boskop æble. Det er også det, jeg fylder anden med, hvis jeg skal fylde den. Altså, vælge et æble, der smager noget i stedet for det der. Det kunne du godt se på mit ansigt, udtryk, hvad jeg mener. Altså sådan en pink lady har jo ikke noget at gøre inde i en anden. Men til gengæld har Belle de Boskop. Så tager mine svisker. 12 store svisker, og de har jo sten inde i nu, så den skal du fjerne. Jeg har et mål om, at jeg skal være færdig inden for 2 timer. Så min plan er, at den skal have sådan en god 1,5 time i ovnen, og så får den et ordentligt hak til sidst. Og du fjerner stenene fra dine svisker, fordi du gider ikke have nogen tandskader, når den skal spises den her. Selvom du højst sandsynligt opdager det, så kan det være slet ikke være værd at tage chancen på. Og hvis du køber sådan en god sviske her, de franske her, det er bare noget helt andet end de der, undskyld mig. Men klamme ting, som man køber fra Californien, eller hvor nu der. Der er meget mere liv i dem her. Det er de rigtige, spørger mig. Og det gjorde du ikke, så du kan være ligeglad. Men kommer du ind til mig, så er det de her svisker, du får. Måske armagnac. Nå, men jeg tager lige rosmarinen i samme ombæring lige og hakker. Og det samme med min timian, fordi det kan der lige så godt komme ind i også. Sådan. Så kommer der lidt af det i.
Kan vi lige sætte. Der var min klud. Så tager vi lige vores fyld. Kommer herover på. Og så har jeg slaget her. Og jeg kan se, at jeg skal rulle det den her vej, så du har, hvor der ikke er noget her. Og den er ridset, det ser meget fint ud. Og jeg tager bare lige en enkelt runde af det her. Og lige fjerner de værste af de her sener, der sidder her. Det er ikke så rart at spise. Men hovedet var fjernet, så det var rimelig fint, den her. Og så deler den lige fire. Sådan der. Det er jo sådan set bare for at presse lidt ekstra kød ind. Og så tager jeg mit slag og lige. Jeg så nemlig en, der lavede det her trick med at lige at skære lidt i kødet. Så nogle hakker, fordi så kan du rigtig få delt nogle sager ud i den. Sådan. Og der er jo meget salt i det andet her. Giv det lige et lille lag. For der er ikke noget værre end undersaltet gris. Kom med. Nu har de rub på. Hvis du lige fanger sådan en stor omgang et eller andet i fingrene, så tager lige og drop den. Men ellers, bare på med det. Det meste er jo bare sådan nogle af. Hvor har jeg skal også herud? Jeg skal også udenpå. Det passer nok meget godt. Og jeg tager lige en citron. Og det er kun lige for det her lækre friskhed, fordi der er jo. Altså, det er jo også lidt klassisk at have citron i, men det er jo lige, det løfter den lige, så det ikke bare bliver sådan gumbetung i hjulet. Sådan. Og citron, ris og rosmarin. Den tager jeg krabben. Nu fordeler jeg så de her på. Og sviskerne. Det her, det er jo det uægte barn i sådan en blanding af, hvad hedder det, en rullesteg og en porchetta. Og lige lad det være centreret lidt inden midt på, fordi når du først kommer dertil, hvor du skal til at rulle den, så bliver det presset ud i siden. Og det bliver ikke flot. Men til gengæld, så bliver det stort. Så tager jeg min kødsnur. Og laver sådan en lykke her. Det er sådan her, jeg gør. Og jeg ved, det er helt sikkert ikke rigtigt. Det er ikke sådan, man lærer på slagterskolen. Og det kommer der nogen, der fortæller mig nu. Men det er sådan, jeg gør. Og det virker for mig. Og så sætter jeg den rundt om her. Så træk noget af, så du ikke skal røre ved den her, når du har grisefinger. Så gør jeg først sådan her, får den strammet. Og skulle den gerne være ude i den ene ende. Fordi du kan lige flytte den lidt, så den er strammet. Sådan her. Og så kører den rundt om her. Så den faktisk er rundt på alle fire ledder. Jeg kan godt tage en ekstra gang her. Men det er fordi, rent praktisk, så når du har sværen her, og det her snor, der går ned i, så synker den ikke helt ned i sværen. Er min lille tese. Og så tager du, ja, det går sådan her, holder der, hvor den skal være. Ja, det virker så ikke nu. Det virker nu. Holder der, hvor den skal være, og trækker til. Og så læg den ned med sådan samme mellemrum. Du skal selvfølgelig lige have tjekket, at den er snørret godt i forvejen. Læg den ned, og så hold fingeren her, så kan du lige køre den under. Og der er nogen, der laver sådan nogle små knuder hver eneste sted, hvor de kommer til dem. Det vil jeg aldrig blive færdig med. Så en sidste gang. Og nu kommer det så til noget, der er lidt lakrids. For når du skal lukke den, så tager du din hånd, og det er lidt svært at vise, gør sådan her, og så drejer den rundt, så du faktisk laver en lykke med nogle knuder på, og så kører du den rundt om. Og så er den strammet. Jeg kan lige vise det igen. Og hvis du binder fluer, så er det, man kalder en whip finish. Værsgo. Tænk alle de dage på drengeværelset, hvor du bare har siddet og hygget dig med at binde fluer. Og så kommer det endelig dig til gode nu. Sådan. Og så handler det så bare om at få stoppet det sidste her nede i, for der skal fandme ikke gå noget til spil.
så skal den heroppe igen og stege. Men den er ikke klar endnu. Vi har jo vores lille steg her. Og jeg giver den lige en lille smule olie. Fordi det må man jo godt, når det er en porchetta. Så må du selv bestemme, hvad du gør. Sådan. Så har vi det. Og jeg ved, at den godt kan trænge til en lille smule mere salt. Så sørg for at få det smurt godt ind i alle huller og sprækker. Du ved. Den skal også vide, det er jul. Jeg kan mærke, at sværen er her. Og så fordi jeg gerne vil have sværen op over, så tager jeg lige og ligger. Ja, der er jo nogle af os, der ikke lige har sådan en fancy rist til den her. Så det bliver den her i stedet for. Den gode gamle. Og så sætter jeg den ind. 150 grader. Og der giver jeg den halvanden to timer. Hvis du har mere tid, så skru ned på 135-30 og giv den 3 i stedet for. Men nu giver jeg den det her. Og så kigger vi på det om halvanden time. Og så ser vi, hvordan den har det. Det kan være, den skal have mere. Det kan sådan set også være, at den er ved at være færdig. Og så får den det sidste hug. Og det, der er vigtigt, synes jeg, hvis du skal have sprød svær, det er også, at sværen er nogenlunde lige. Så når jeg sætter den ind her, så skal den helst stå nogenlunde lige. Og så kan man jo lige give den en lille smule vand i bunden. Men nu passer den sig selv. Men i hvert fald, vi har lige halvanden time, vi skal slå ihjel. Og jeg kan se, at min porchetta er der ved at være der. Sværen er der ikke helt endnu. Så den får lige, jeg skruer lige op på 225. Og så får den cirka 10 minutter. Og det gode er, at det her slag, der er masser af fedt på, så kan den jo sagtens holde sig der. Så den får lige 10 minutter, og så skal den trække i kvarter. Og så skal den skæres ud. Vi kigger på det igen. Fuck! Ej, nu stopper det kraftigt, der med. Nå, det kræver vist, at vi lige optager fra den rigtige vinkel. Jesus Christ! Nu skal I høre, hvad der skete. Thomas var så sjov at sige, at han havde lukket alle hans kontor på sociale medier, og han i stedet for kunne kontaktes via MobilePay. Og det var en joke. Men ikke desto mindre var der nogen, der har sendt 100 kroner til mig. Og tænkte jeg, shit, det kan jeg da ikke tage imod. Så i stedet for, så valgte jeg at gå ind og finde ud af, hvor jeg kunne give den videre. Så mens jeg var ved at finde ud af det, så kiggede jeg lige på stegen. Og tænkte jeg, den svær, det kunne godt bare bruge lidt mere. Så prøvede jeg at finde ud af, hvem der skulle have de her penge, og det blev julemærkehjemmene. Og lige pludselig kunne jeg lugte, at det lugtede en anelse sort. Og det er så her, vi kom ind i forestillingen. Så en reminder til jer må være, at jeg kan vist redde det mest der. Hvis I vælger at lige give den lidt grill til allersidst, så sørg for Guds skyld for at holde øje med den. Ellers så får I det her. Vi filmer bare hernede fra. Nu er min juleporchetta færdig. Nu skal jeg lige trække i 10 minutter, før jeg skærer den. Men det er der, hvor vi er. Nu vil jeg arbejde videre med mit velgørelsesprojekt her. Idiot, Thomas. Idiot. Ja. Den har jo visse ligheder med mig. Den er brændt af en lille smule udenpå. Men nu har den i hvert fald også hvilet en lille smule. Det har jeg så ikke. Det er en møg idé at prøve at donere ting, mens du har ting på grillen. Men sådan er det. Hun er i hvert fald sprød. Og den har fået halvanden time, cirka på 140. Så satte jeg den op på 220 i cirka 225, men det var også med grill samtidig med det. I kvarters tid. Så er en hvilet et kvarter, og så er vi her. Og nu vil jeg lige garanteret gerne se The Beauty Shot. Det kunne fandme være pinligt, hvis den ikke er færdig indvendig.
Det er den. Señor Alcayaga. Det har du gjort meget godt der. Alt det der, kan man se her, det er jo færdigt, det her svinemørbrød, vi lavede ind i midten. Omkranset af æbler og fisker. Den damper jo dejligt. Man kan også se, den smider ikke så meget vand nu her, fordi den har fået lov til at trække. Det er jo en vigtig del af det. Sørg nu for at lade tingene trække. Når du skal lave din julesteg og alt det der, det er fint, hvis du bare kører det helt op i temperatur, så den er, hvor den skal være. Og så lad den trække. Så start 3 timer før med din flæskesteg. Hvis den så er færdig efter 1,5 time, jamen så lad den stå og trække en time. Så kan du lige give den et ordentligt skud varme, så den får varme udenpå. Fordi den bliver ikke varm inden, eller den bliver ikke kold indvendigt på den korte tid. Så får den sprøde svær. Så laver du lige trække 10 minutter, og så hvad hedder det, skærer du den ud. Så får du perfekt flæskesteg, og så er det bekymringsfri flæskesteg. Det eneste, jeg nok får et problem med, det er det her brændte kødsnor, som jeg skal af. Men skal vi ikke satse på, at det lykkes på en eller anden måde alligevel? Kæft, jeg glæder mig til det her. Ej. Det fede min poketa er jo, at det er jo en flæskesteg med meget mere flæskesvær på. Og her, der har den den perfekte smag af jul. Alt det der dybe og varme krydderier samtidig med det. Sådan lidt klassisk poketa også. Og så har han sviskerne af æbler. Sviskerne af æbler! Så har han sviskerne af æblerne. Og vi er jo sådan faktisk dem, der går ind og laver konfiteret anlår til jul, fordi de smager bedre, og der er ikke nogen, der rigtig gider at spise sådan noget tørt bryst, hvis man har en helt and. Så det her ville jo være perfekt jo. Så har du din stuffing her i, og de konfiterede anlår. Så næste år, så er den her på juleaften, sammen med konfiteret lår. Og hvis vi ikke ses inden, og hvis vi ikke ses ved inden, god jul, godt nytår. Pas på jer selv. Like og subscribe. Nej, det er ikke så vigtigt. Bare vær god for dig selv. Jule på kæsser. Søde mennesker. God jul. Var det ikke okay, skat?